Vi skulle være meget glade, hvis jeg ikke var her. Skal du så flytte? Ja. Hun er flyttet. Hvad er hun? Hvad laver sådan en lille ind som dig herude helt alene? Hvad? Jeg løber hjemmefra. Vi bliver nødt til at ringe til politiet. Du kan alligevel ikke flygte fra loven resten af dit liv. Og pludselig en dag, så er politiet der. Du har lige købt din billet til Mexico, og du har iført dig dit falske overskæg, og alligevel så vil de genkende dig. Karla, du bliver nødt til at se hjem nu. Jeg har ikke nogen forældre mere. Jeg er forældreløs. Du er ligesom alle andre voksne. I lover alt muligt, og så holder I det bare ikke. Ved du hvad? Så klarer jeg også bare mig selv.